i Omvendslev, statens forsøgsby, som blev vendt på hovedet her for nogle år siden, ser man anderledes på mange ting. Og der er nogen, der mener, at det er fordi indbyggerne har fået rystet deres tanker løs, da de blev vendt op og ned. Men beboerne mener bestemt selv, at de har fået tankerne rystet på plads. Vi har fået et meget sundere og klogere syn på alting, siden vi fik hovedet ned af, siger de. Velkommen her til Omvendeslev. Vi har tænkt os at spørge jer lidt om, hvordan har I det egentlig med mode her i byen? Vi har overhovedet ingen mode her i byen, og der er absolut ikke nogen, der ligner hinanden. Jamen har I det ikke på den måde, at tøjet godt kan blive for gammelt, så I ikke vil gå med det, så det ser for grimt ud, tænker jeg? Nej, tværtimod. Jo ældre tøjet er, jo bedre holder vi af det, altså. Fordi vi kender det jo bedre, vi kan bedre røre os i det. Og hvis det bliver slidt, så sætter vi bare nogle lapper på. Så bliver det meget stærkere, så vi bedre kan arbejde i det. Jamen, der er noget, du, altså, jeg tænkte ikke på arbejdstøjet, jeg tænkte på fritidstøjet. Kan det ikke godt være, at fritidstøjet bliver for umoderne, for grimt? Nej, for det er lige omvendt, som I har det hos jer, for det er nemlig arbejdstøjet, der er det fine tøj her hos os. Og ikke som hos jer, hvor det fine tøj er så smart, at man ikke kan røre sig i det, for det synes vi ikke er særlig smart, vel? Vel? Nej, det er klart. Men jeg tænkte på, hvordan får du egentlig den hat til at sidde på hovedet? Hvorfor falder den ikke ned? Ja, det er en træningssag. Det kan man lære på 8-14 dage. Altså, man tager lige og løfter den op, og så giver man slip, så sidder den der igen. Svup? Ja, det er så let.